alle sammen, velkommen til den her video, min første YouTube-video. Hej med dig, skatter. Se, hvad jeg har fundet. En rigtig mystery box. Måske kan du unboxe den her på YouTube. Hej hej. Ja, han er pinlig, det skal jeg ikke tage af. Så. Den er meget flot. Jeg kan lige få lov til at se den rundt omkring. Og der står mystery box på den. Okay. Så skal vi... Det her, det er sådan noget ansigtsglimmer, som man kan bruge. For eksempel sådan et eller andet aften. Det er sådan et for eksempel, for det kunne jeg godt. Næste. Det her, det er sådan nogle tatoveringskuglepinde, så du kan lave seje tatoveringer, og så er der sådan nogle der, så du ikke selv skal tegne, så du får hjælp. I lyserød og blå. Okay, næste. Der fik jeg vist 2 ting. Det er sådan nogle, sådan når jeg har puttet neglelak på, så er der sådan en negle eller limagtig, og så kan du tage dem der og putte på. Det er meget spændende. Sådan nogle har jeg set før. Næste, det er sådan nogle, du kan for eksempel også bruge nytårsaften. Ja, det er bare sådan noget, jeg lige tænker på lige nu. Ja. Hej så, Chili. Ja, men det var lige min hund Chili, hvis I kunne høre en, der løb. Så altså, du kan lidt bruge dem til, hvad du synes. Ja. En hullemaskine, sådan en har jeg, og den knirker. Nogle af de her ting kommer vi til at prøve i en anden video. Hej hej!